Sidste uge, der var jeg ude at køre med Rit Bjerregaard og Christine Antorini. Og da jeg så kører hjem, så lyser olielampen. Og jeg tænker, holy smoke, hvad gør jeg? Åh nej, heldigvis var jeg foran en tankstation. Og så kommer der en meget sød mand og siger, er der noget, jeg kan hjælpe med? Og så måtte jeg overlade hele den her oliepåfyldning til den her flinke, flinke mand. Og så kigger han på mig og siger, nu kan jeg se, hvem du er. Og jeg tænkte, nej, hvor var det pinligt. Og så sagde jeg, og prøv at kigge ind i bilen, og der sad Rit Bjerregaard og Christine Antorini. Tre powerkvinder, der ikke kunne finde ud af at skifte olie.